Her ser I vores multifunktionstimer, der har varenummer 2231. I den her video der vil vi vise, hvordan man programmerer den til at køre funktion 5. Vælger man funktion 5, så kører relæet et såkaldt til-og-fra, eller flip-flop-funktion. Det vil sige, at man kan trykke på knappen, og så trækker relæet, og relæet vil være trukket, indtil man igen aktiverer indgangen, altså trykker på knappen, eller hvad nu der er tilsluttet. Funktionen kan for eksempel bruges i forbindelse med en alarm eller et kodetastatur, der ikke allerede har den her funktion. Men for at vælge funktionen, så starter man med at trykke på den første knap, der sidder her nede under displayet, indtil at det første cifre blinker. Jeg ved, det kan være lidt svært at se nu her, fordi kameraet fanger displayet på en lidt anden måde. Men det er altså kun det her cifre her, der blinker, når I ser den i real life. Det her står og blinker nu, og den blå LED herovre lyser på mode. Det betyder, at hvis man godkendte det nu, så vil den køre funktion 1. Men da vi jo ønsker funktion 5, så bruger vi de her plus- og minus-knapperne, altså den anden og den sidste knap her under displayet. På plus-knappen kører man selvfølgelig opad, så vælger man funktion 2, 3. Vil man ned på 2'eren igen, så tager man minus-knappen. Men da vi jo skal op til 5'eren, så kører vi bare opad på plus-knappen, indtil der står et femtal her og blinker i den sidste decimal. Og den vil jeg gerne have, så jeg trykker på den første knappe for at acceptere. Så kører den videre til T1, altså en anden indstillingsfunktion. Den er ikke aktuel for den her funktion 5, da den ikke har nogen form for tidsfunktion. Så derfor så kører vi bare videre. Den er ikke aktuel. T2, kan I se herovre nu, den har valgt. Den er heller ikke aktuel, så det er også lige meget, hvad den står indstillet til. Og X10, det er også lige meget, så vi kører bare videre. Nu er den tilbage på, at den viser, at vi har valgt funktion 5, og det er sådan set det, vi er ude efter. Så nu godkender vi bare. Det kunne man også gøre til at starte med. Nu vil jeg bare lige vise, at de der funktioner de var ligegyldige. Så man kan egentlig bare vælge 5, og så trykke på den første knap. Hold den inde. Sådan der. Nu blinker cifret her ikke længere i displayet. Det betyder, at man har accepteret, at det er den, den skal køre. Hvis jeg så trykker på knappen, nu, så kører den. Den blå LED her, den viser, at relæet er trukket. Det kan I selvfølgelig også se på knappen nu, fordi det er en knap, vi har med lys i. Men altså, man kan bruge printet også til at se på den her lille LED, blå LED, der sidder her. Den viser, at relæet nu trækker. Og da det er en til-fra-funktion, så skal jeg jo trykke igen, for at få relæet til at slippe. Og der kan I se, at der lyser den blå LED så ikke længere. Det er sådan, at man indstiller den til funktion 5, og det er sådan, at funktion 5 fungerer ved vores multifunktionstimer.